Som præsenteret henholdsvis sidste tirsdag og sidste onsdag. Jeg ved godt, at tirsdag der er I på skoleskills, så X nok ikke har så meget naturfagstime, men så kommer det her til at gælde timen efter. Det sidste vi gjorde tirsdag og onsdag i 8. X og 8. Y, det var lige at kigge på Danmarkskortet, og alle de byer vi selv kendte, og alle de byer som vi ikke kendte, de skulle slås op. Det var der lidt forskel på, hvor langt man nåede. Så nummer 3 herovre fik jeg præsenteret for jer, at I skal finde de her punkter. De 4 Danmarks største, højeste, længste, største, og så 10 turistseværdigheder. Som jeg også sagde til jer, så har I nok fyldt det her Danmarkskort ud med en masse sorte tekster, altså de byer, I kunne finde. Jeg sagde også til jer, så kunne man tage nogle af de her seværdigheder og skrive dem og give dem en anden farve, sådan så at man til sidst kunne tegne en rute, inden man begyndte at planlægge for meget transport. Det, som I skal i den her time, det er, I kan godt vente med det her, så lave det til sidst. Det bestemmer jeg sådan set selv, fordi det skal handle om nu, det er at lave den her turistfolder, hvor når jeg har lavet ruten, altså puttet alle mine punkter ind, skabt mig en rute, hvordan transporterer vi os rundt, så skal det også præsenteres, og det skal det ved, som der står her, lave en lille turistfolder, der beskriver, hvad du har tænkt dig at vise for turisterne for opgave 3. Det her over det er opgave 3. Du kan for eksempel finde små billeder på internet af stederne og klistre på en kopi af et Danmarkskort med ruten. Nu står der godt nok klistre, det vil vi ikke. Vi vil blive elektroniske her. Og som jeg også sagde til jer, det er et redskab, som I kan bruge til andre ting, f.eks. projektduge eller andre fremlæggelser, håndværksdesign med jeres produkt, hvad det er. På turen besøges 3 af byerne i længere tid. Find billeder af byernes største attraktioner, enten på internet eller skolebibliotek. I skal altså ud og være informationssøgende. Mit gæt er, at de fleste af jer kommer til at sidde der. Internettet. Det I skal lave det i den her digitale løsning, der skal I gå i Publisher. I kan, hvis I ikke får ikonen, så kan I søge efter den hernede. I skriver for at søge, skriver med Publisher, så popper den her op. Inde i Publisher, der skal vi bruge en speciel skabelon, og jeg skriver brochure og siger enter søg, så giver den mig 2 muligheder. Jeg vil klart anbefale den her. Den her er nok lige så god. Når jeg åbner eller klikker på den, så siger den, skal jeg oprette? Det vil jeg gerne. Jeg siger opret. Så får jeg en platform, der ser sådan her ud. Og den her brochure, den er sådan tredelt. I skal forestille jer, at det her det er en forside, det her det er en bagside, og det her det er et indlæg. Så forestil jer, at der er en stribe her og en stribe her. Det er der, man folder. Så man folder den der ind over den der, og den der ind over den anden. Så har man sådan en, man kan åbne og folde ud. Når man printer på begge sider, så vil det her jo være, som jeg siger, forside, bagside og indlæg. Hvis jeg klikker på side 2 hernede, så vil det så typisk være, når man åbner på den anden side. På bagsiden af den her, der er min forside, hvis man kan forestille sig det. Så det her det er det indre af min brochure. Forestil jer, at det her det er printet på en side. Forside, bagside, indlæg. Og det her det er, hvis jeg åbner sådan papiret helt op, så kan jeg læse de her 3 spalter. Det som I skal, det er, som der stod her i opgaven, så stod der hernede, på turen besøges 3 af byerne, altså 3 af de byer, jeg finder frem til her i længere tid. Find billeder af byernes attraktioner og informationer om det. Så det skal jeg gå over min Publisher herover, og der står jo noget lorem ipsum fra start af. Det er sikkert sådan noget latin, volapyk, men det er bare for at vise, hvordan den er bygget op. Og i virkeligheden så handler det om for jer, at I skal bytte det her lorem ipsum volapyk skrift ud med noget I finder. Så det kunne være, hvis det var København for eksempel, at man tænkte, her skal vi være lidt længere tid, så kunne man skrive, hvis det nu er simpelt, så kunne man skrive København, så kan man skrive lidt om det, man skal opleve i København. Det kunne være, at man satte et billede af den lille havfrue ind, og så videre. Det her, det skal ses som sådan en grundstart, så I kan selv få lov til at fjerne og flytte. Jeg vil ikke anbefale, at I flytter for meget på kasserne, fordi de passer med, at man kan folde den lige. Men der er nok ikke nogen grund til at have et billede af en bog, for eksempel. Jeg er næsten sikker på, hvis jeg højreklikker på den, siger, at jeg vil godt have noget andet, så kan jeg gå op og sige skift billede og finde et andet billede, så sætter den ind i den samme kasse, og hvis den ikke gør, så kan man rette den lidt til. Det som man også skal vide, det er, at hvis jeg trykker herover, kan I se, så markerer den simpelthen rundt om hele kassen. Og det betyder, at jeg højst sandsynligt, hvis jeg ikke tager fejl, nej, det er sådan en beskyttelseskasse eller ramme, den har sat rundt om. Men hvis jeg skal rode med det nedenunder,
Det virker lidt som OneNote faktisk. Hvis jeg skruer ud med det nedenunder, hvis jeg nu for eksempel gerne vil ændre det her billede, så bliver jeg lige nødt til at fjerne den her ud til siden. Man kan sige, det er sådan beskyttelsesgennemsigtigt. Vi kan sammenligne med panserglas på jeres telefon, det kan I jo heller ikke se. Men man lægger henover for at beskytte det andet. Så nu får jeg fri adgang til at kan gå ind igen og sige, at jeg kan godt skifte billede, eller slette det helt, eller hvad det er. Jeg får også adgang til at jeg kan gå ind og rette i teksten herinde, hvis jeg synes, der skal stå noget andet. Jeg kan vist også, hvis jeg ikke tager meget fejl, så kan jeg flytte den her tekstboks, så kommer jeg faktisk til underfarven her, hvis jeg synes, at den skal have en anden farve. Det kunne jo godt være, at det er konjunkturen, det var kanten rundt om, jeg fik lavet der, men hvis jeg nu vil have det gult i stedet for. Så det jeg kan gøre bagefter, når jeg så har min tekst, så kan jeg markere det og trække, det skal jeg ikke gøre det der. Skal jeg have fat i teksten herinde. Det skulle lige være lidt bedre. Sådan der. Så kan jeg trække tingene på plads, når jeg er færdig med at redigere det. Så man skal altså være lidt forsigtig, men samtidig så kan man også være rigtig kreativ. Det kan godt være, at I lige skal vende i gruppen, så I forstår det her. At det her det er altså forside, det her det er altså bagside, det her det er, når man folder den ind. Og det her det er, hvis jeg vender hele brochuren om, så er det det her, jeg læser, når jeg åbner den helt op. Det håber jeg, det er til at forstå. Og den skal I så lave ud fra den tur, som I vælger herfra. Det håber jeg er til at forstå, ellers så må man se videoen igen. Jeg tror ikke, I bliver færdige. I får den time der, nok også en time mere, når vi kommer hjem. Nu skal jeg tænke mig om, ja, en time mere, når jeg kommer hjem. Og så må vi kigge på de sidste 4 opgaver her. Så kan det være, at I lige sidder og undrer jer over, hvem og hvad, og man skal nok gå igennem. Så viser jeg lige her, at inde i 8. Y, der er de her 9 grupper, eller den står i et kort øjeblik, man kan jo pause videoen for at se og lede efter sit eget navn. Det er de grupperne inde i 8. Y, der skal arbejde sammen, og 3, 2, 1. Det her, det er grupperne i 8. X, der skal lave brochurer sammen. Så kig, eller sæt den på pause og se, om man kan finde sit navn. Og så er det den gruppe, man sidder i fra 1 til 9. Det burde give mening. Det håber jeg i hvert fald. God arbejdslyst. Jeg behøver ikke at sige, at der selvfølgelig er ro og orden. Jeg ved ikke, om I har en vikar. Hvis I ikke har en vikar, så har I tilsyn, og der skal ikke komme lærere inden ved siden af at sige, at nu skal I satme lige. Det er ansvar, forventer vi, at det kan I godt selv. God arbejdslyst. Hej.